Det er skide godt. Det skal nok. Er du ikke en rigtig mand? Tro på mig. Hov. Den kusser, som dufter så dejligt. Den kusser, som er så varm. Den kusse, som er så våd. Ej, for helvede. Det eneste, du behøver, det er at tro på mig. Og lugt. Så der var virkelig mange sådan efterligninger. Altså jeg vil sige, Rocky er... Altså det kan man heller ikke sammenligne, men det er også det, der er mange, der ikke forstår. Det har jeg fået at vide mange gange, jeg lige nu har Brad Pitt. Udover den er sådan... Altså overdrevet fed, og selvfølgelig det er derfor, det er